Socialisering af polter og søer. Hvorfor skal man gøre det? Det er for at forebygge skader hos dyrene, især benskader. Det er også for at minimere rangkampe, for at forlænge holdbarheden hos søerne, poltene, for at give ro i stalden og mindre stress hos dyrene. Det er også for at man skal socialisere dyrene, for at de tilegner sig sociale færdigheder gennem interaktion med andre dyr. Det vil sige evnen til at begå sig blandt større artsfæller. Hvordan kan man gøre det? Man kan gøre det i dynamiske grupper af store hold. Man kan sammenblanding så tidligt som muligt, ved at de ser eller rører hinanden gennem inventaret. Derefter så kan man åbne lågen, men også give dem mulighed for at flygte til kendte forhold. Socialiseringer på holde bør ikke foregå samtidig med træning til elektronisk sofodring. Det bør foregå under opsyn. Forskellige racekombinationer kan have forskelligt temperament. For høj belægning kan medføre skader, og det stresser dyrene. Et eksempel på en rangkamp her. Det er naturligt for dyrene, at de har en rangkamp, men den skal minimeres mest muligt, det vil sige 1 til 2 dage. Denne so, den har bidemærker på bagparten og på skulderen, og det er ikke godt. Den går lidt for sig selv, og den er nærmest mobbet ud af de andre. Start med, at de kan se eller røre hinanden, som dette eksempel på dette billede. Derefter åbner man lågen, så de har mulighed for at blande sig med hinanden, men også flygte tilbage til kendte område. Her kan man se, at små og store dyr blandes med hinanden, og sådan